Hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave et nyt afsnit. Så lad os komme i gang. Hvad så? Ikke så meget. Så skal der sgu spilles Minecraft. For helvede. Kom. Den her vej. Her. Den her vej. Det kan ikke gå. Sådan. Nej. Kom nu. Okay, ved du hvad? Vi går bare over her. Jeg tror bare på noget. Hvor... Ja, det er jo så vores første episode. Sådan der. Og ja, vi skal have fundet et hus. Hvor skal vi bo hen? I en skov eller hvad? Jeg tænker i en skov. Nej, det gider jeg ikke. Lad os gå. Nej, vi skal sgu da ind i skoven og finde nogle træer. Nu skulle da ikke herinde. Det er de forkerte træer. Hvorfor kan vi ikke bare fælde de her træer? Fordi det er de forkerte træer. Hvor er du hen? Ja, det her. Jeg kan ikke se dig. Ja, det her. Nå, okay. Okay. Skrive. Shit, du laver. Ja. Det var en flygt eller en fluff. Nå, men den her vej. Er du der? Nå. Okay. Et træ. Den hakker jeg. Den æder jeg. Og blomst. Ja, What, fik jeg ikke blomst? de er faktisk været gode at skyde med pil på. Så kan man noget. Skide med bil på. Skyde. Det er godt. God sproget. Ja. Du er god stave. Moin, moin. Rester hører mig. Nej, det er cool. Det fælder jeg, fordi det er faktisk så fedt. Og så skal du godt nok se vel, hvis du skal fælde af det græs der. Ej, ja. Wow! Jeg ved det. Jeg hopper ikke dernede. Er der noget hernede? Det var. Prøv at se, her der er en flot sko. Hvad? Der er en flot sko her. Der er sådan en sø. Nej, fornemt. Meget fornemt. Okay. Shit, et tykt træ. Ej. På dansk, lort et tykt træ. Ja. Lort et tykt træ. Jamen, i min verden, der er det ligesom anderledes. Ej, what? En grotte? Er der overhovedet noget her? Jeg troede, du skulle til at sige, what? En ged? Jo. Der er kul hernede. Nej, jeg skulle er der. Men det er der. Det skal vi have. What? Hvorfor kan du lyse her? Ej, ja, du kan ikke hakke det med hånden, jo. Din klods. Du skal bruge en hakke, så nu hakker jeg lige lidt træ. Nakker jeg lige træ, og så hakker jeg der lige lidt med lidt. Den er grises. Jeg hakker ikke gris. Jeg bliver bare hernede. Ej, det er der er nogen, der har været her før også. Er det Tutanker Emmons? Ej, hvor er det fancy. Der er jo mega meget. Der er 1, 2, 3, 4 stykker, kan jeg se indtil videre. Mega meget. Ja. Jeg har en blomst. Den æder jeg. En solseng. Jeg kan se, at du smadrer noget her. Men bliv vent. Det er hernede. Men jeg smadrede jo ikke noget. Jeg faldt lidt langt ned. Hvad? Kan jeg bare hakke med sten, så? Nej, på lige vent, du kan ikke hakke sten i hånden, vel? Ja, jeg har jo ikke noget i stykker. Jeg er jo først lige kommet over. Men fuck, kom du der ned? Ja. Hej. Ja. Er der lava herovre? Hvorhen? Hvor er du? Ja. Kan jeg ikke se dig? Det er sgu da ikke. Fuck, hvor er det fedt. Er den blevet ved?
Nej, er der kul der? Er det kul? Kul? Nej, det er ikke kul. Det er ikke kul. Ej, nu... Ej, du... Der er et hus der. Hvor? Ja. Men den bliver slet ikke så lang. Ej, her er en lille... Eller... Pandon. Vi skal ud og have det der kul der. Jamen, hvor er kullet? Kul, det er der, du lige går forbi det. Jeg står og kigger på det. Jeg skal nok flytte mig. Nej, der er jo ikke noget kul her. Jo, der er. Ja, eller hvad? Mm. What the fuck? Nej, der er ikke noget kul. Men fuck det. Og prøv at se på min vid. Hvorfor smadrede du det? Heller smid lige den der hak der, så jeg kan få den. Du har jo hak. De får noget i mig. Nå, jeg har her. Så dyt. Nå, for Jeg får det jo lige. jeg får det jo også. Jeg kan bare ikke se det. Flyt dig! Hallo, der er noget derovre. Så hak det. Okay, det er sådan lidt glitchy. Ja, du skal snart have en ny telefon. Ja. Jeg skal ikke have den der modsten, eller noget skræm. Er der noget her, vi lukker? Du skulle ikke have det der The Block? Nej. Eller The Brick? Nej. Det var sgu da mega flot. Nej. Jeg skal måske have din telefon. Ja, køber den måske hjem og så køber jeg. Lava. Lava. Du skal ikke gå ned i lavaen. Nej, så bliver det. Shit, du er klog, ja. Hvis du går ned i lavaen, så dør du. Nå ja. Det er jo også rigtigt. Prøv at komme herind. Hey, der er metal her. Ja, metal. Hvorhen er du? Kan jeg ikke se dig? Ja. Den hakker jeg. Nej, du kan ikke agte med træhak. Vent. Undskyld. Lad være. Undskyld, det er sgu da ikke Jeg har ikke noget sten. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Jeg er ikke mig, så komme op. Eller Pandora. Nu sender jeg lidt tilbage, hvis jeg ikke kommer op. Men jeg kan ikke hjælpe dig, vel? Hvorfor får jeg kun... Er det ikke altid, at jeg får noget? Får jeg det bare ikke. Hvorfor har du nu den der stykker? Hvorfor? Ja, vi skal Hvordan videre. kom vi så ud herfra? Ja, det ved jeg ikke. Det er sgu da rimelig dumt, Pandora. Men det kan man bare grave lige op et eller andet. Prøv lige vent. A er 110%. Nu er du gravet der. Det går langt op nu. Jamen, det var overhovedet ikke her, vi startede. Vi startede her. Nej, det blev nat. Men det var her, vi kom op. Det er sådan her, ja. Hallo, gå lige ned. Jeg går selv ned. Hvor? Går jeg bare ned? Nej. Okay, er vi oppe? Er du? Vi er oppe! Men det er ikke. Ja. Jeg kan ikke komme af. Kom der så et mandstrøg eller noget efter? Nej. Ja. Så, jamen, jeg kan ikke komme op. Ja. Kram for par. Okay. Men det er fordi, den blokke vejen, som jeg kunne have op vel. I Gosta. Nej. Vi må gå på listetog. Der er et hul der. Der er noget her. Her vil vi bo, ja. Hvor er Her, det? her. Hvorhen? Og så er vi inde imod. Det ved jeg egentlig ikke. 10 minutter.
Ej, ja. Sådan den flyver jo afsted. Den flyver jo afsted. Ja, vi skal bo her. Og igen, jeg kan også spille det. Jeg har 5 kul. Hvor mange har du? Lige her. Jeg kan ikke se dig. Hvad? Ja. Ja. Hvad laver du? Jeg kommer herover. Ja, du ved sgu da godt, jeg er herovre. Du behøver ikke at skrive, at vi sidder lige sådan hinanden. Ja, kom nu her. Kom nu her, din Jeg punde. står her nu. Kom nu her, Pandu. Hvad helvede! Nu faldt jeg ned. Nu går vi videre. Nu tror jeg faktisk godt, at du ved, hvor hen. Der. Og du skal ikke hoppe herned. Jeg kan se dig. Ja, great. Her. Ja, jeg kan se dig. Det er dyt. Pas på, Emil. Pandu. Det er den her vej. Pandu. Ja, det er sgu da mig, der er Pandu. Ja, mig der er Pandu. Okay, vi skal bo her. Her. Hvad vil I her? Fedt og flot. Flot her. Det skal jo være et stort hus, ikke også? Vi kan jo ikke bygge et stort hus ud af 20 blocks, vel? Vi er nødt til at... Okay, jeg dør lige om lidt. Jeg skulle da 8 i jorden. Ja, men vi kan jo ikke bo i jorden, så bygge et hus. Og 2 jord med sten. Pas på. Vi bygger på vores tag i jord. Ja, vi bygger vores tag i jord. Ja. Hvorfor håber det på mit hoved på os, hva'? Ja. Se det hyggelige hus, vi har nu. Somewhere to start, du ved. Jeg kan godt smide det jord, jeg har. Bum. Bedumski da. Du får lige det jord, jeg har. Det skal sidde sådan med. Sådan. Der er også lige noget der. Sådan der, ja. Prøv at se. Pandu, der er noget der. Prøv at se. Ved, jeg har altså også sådan en her. Nu kan du se, når den smider den. Gå lidt tilbage. Sådan. Du kan også lige få en kul. Sådan. Og min har... Nej, min har skal den sidde her. Men vi kan jo ikke rigtig nå mere. Altså, vi skal jo ikke... Første episode skal ikke være så meget. Men her i hvert fald, tænker jeg. Prøv at se, hvor flot det er. Ej, nu skifter det jo lige. Mega smukt. Ej! Jeg har fundet bambus. Kan det? Jeg kan lige hakke det. Hakke. Der er mega meget bambus. Bambus! Der er mega meget bambus. Jeg sidder bare stadig i nattøj. Du er bare... Ej, klokken egentlig. Ja, halv 2. Ej, jeg tror, vi er nødt til at stoppe episoden her. Ja. Jamen, så... Farvel.